information war, and we are losing that war. Fordi kontorbrænde var kun bare typisk 20 minutter, så er der simpelthen ikke mere brænde. Så skal branden enten flytte sig til det næste kontor, eller også så godt. Om eftermiddagen, det er lidt mere interessant, måske herovre i den østlige ende, her omkring den 10, 11, 12, 13 etage heroppe, er der et lærbillede af den samme situation, og vi ser, det brænder på den 11. etage, det brænder også på den 12. etage. De små tal her refererer til nummereringen af de perifere søjler, som ligger inde bag ved facaden, hvor, og det er meget bekvemt, fordi så har man faktisk et koordinatsystem hele vejen rundt, man skal referere til hvilken perifere søjle, som bliver nummereret fra 1 til 57, og så til etagen, så ved man lige præcis, hvor man er. Klokken her er altså 2:30. Det her er lidt senere fra nordsiden, hvor vi ser, at der er brand her på 12. etage, og der er brand på 7. etage. Det der er omkring klokken 3. Lidt senere klokken 3 kan vi se, at branden på den 12. etage har flyttet sig og bredt sig lidt på vest. Det samme har den på den 7. etage her lavet en lille satellitbrand. Et par kontorer længere nede ad gangen. Det her billede igen er til 15 minutter senere. Branden på den 12. etage, den er gået ud her nu. Den har flyttet sig lidt længere mod vest, og det samme nede på 7. etage. Det er, hvad der er på nordsiden, 3:15. Så er vi tilbage til det sydøstlige hjørne, hvor jeg viste jer en brand, som foregik for et par timer siden. Nu kan vi se, at det her oppe omkring 12-13 etage er nu gået ud. Hernede på 8. etage har der tydeligvis været brand her. Og det oser stadigvæk ganske gevaldigt ved det her vindue. Der har man spekuleret på, om der er nogen, der har glemt sit vinterdæk derinde. Og på det tidspunkt bliver jeg tilspurgt, hvor kommer alt det der røg fra, som vi ser på venstre side. Noget af det kommer fra bygningen syd. Der er ikke nogen, der betvivler, at det faktisk er ulmede i bygningen. Og de er der, man prøver at grine eller være spejder ved, at hvis inden er væk derude, så ryger det pænt. Og den dag stod der også, der stod svag nordvestlig vind ind. Fra den her side, hvis jeg om på bagsiden, er der så en virvel, som trækker røgen fra bygningen 7 om. Så det er det meste af det der, eller det er noget af det der. Men alt det her røg her, det kommer fra World Trade Center 5, som stod bag ved bygningen 7. Og hvordan hedder World Trade Center 5 det så på det her tidspunkt? Ja, det får vi se her. Det er World Trade Center 5. Og der kan vi se, at der brændte det jo faktisk ganske pænt. Det er også en stil for ham, selvom den ikke er så høj. Og jeg hører jo ikke sige, at den faktisk blev stående. Der er ikke noget lyd på det her klip. Jeg synes, det er meget sjovt, at det her faktisk jo er World Trade Center, det brændte. Udsættelse til 7'eren. Ja. Svag nordlig. Den ligger bagved. Det vil stå røg. Bagved bygning 7. Så vi går tilbage og se. Du ser, røg trækker væk fra os. Det stiger nordfacaden, vi ser. Øst, vest, nord, syd. Okay. Okay. Tak. Ja. Jeg har ikke set på, at vi kan sige, at vi har på, men jeg har ikke på den her side. Ja, det må du vente på til anden afdeling. Kunne du høre spørgsmålet heroppe foran, før jeg glemte at gentage dig? Det var spørgsmålet med hensyn til vindretning. Jeg har lovet at gentage spørgsmålet her. Det var spørgsmålet med hensyn til vindretning. Nu skal vi lige have et spørgsmål dernede fra New York. Det er dig, ja. Ja, tak. Er det samme tidspunkt, det er talt med all den røgen der og branden der? For når du har bildet på syren, hvor røgen kommer fra siden og trækker væk, og den anden på, hvad var det, femmeren? Ja, det var femmeren, ja. Ja, hvor den står helt i flammer. Er det samme tidspunkt, eller? Det ved jeg ikke. 16:20, hvad er klokken, når den brænder helt vildt? Det ved jeg ikke. Præcis, jeg ved ikke præcis, hvornår den video fra 5'eren starter, men jeg ved, at 5'eren ligger bag ved 7'eren, og det er røg. Altså, de to tårne var styrtet sammen. Det er World Trade Center, der bliver. Jeg har ikke tegnet på den der video, men det er 5'eren, der brænder og løber efter den dag. Nå. Er der noget, der ikke stemmer, siger han her foran? Ja?
Nej, det siger jeg bestemt ikke. Spørgeren her siger, at jeg påstår, at røgen fra bygning 7 stammer gennem fra bygning 5. Nej, jeg sagde, at den røg, som vi ser, stammer stort set fra 5'eren, som ligger bag ved 7. Okay. Det gør den da også noget af, på bygning 7. Fordi 5'eren ligger om bag ved, og se, der er forskelligt. Hvorfor ikke alt sammen? Fordi den ligger bag ved 7'eren, og fordi den brænder, og fordi den normalt kommer røg fra en brænd. Ja, du sagde, at når en bygning brænder meget, så er det ikke så meget røg. Og du så lidt billede, hvor brænder en brænd. Du siger, det er ja, ja. Altså, ja, ja. Selvfølgelig gør der det ikke. Så kære ven, hele World Trade Center ligger om på den anden side, det her styrtet sammen. Det brænder faktisk i 3 måneder. Det er det, jeg siger noget af, at ulmer røg, der ulmer fra bygning 7. Hvor meget? Det kan du så sige. Okay. Jeg bliver spurgt om, hvor meget af det her røg, der kommer fra 7'erne, og hvor meget, der kommer fra 5'erne. Nej, ja. Jeg ved ikke alting. Så nej, jeg ved ikke, hvor meget af det her røg, der kommer fra 7'erne, og hvor meget, der kommer fra 5'erne. Jeg synes bestemt, det er relevant, at 7'erne ligger, 5'erne ligger om bagved og ude her. Nej, nej, det blæser ikke ryggen. Hvis du kigger på bygning 7, kan I høre, hvad der bliver sagt deroppe foran? Ja. Okay. Hvis du står og kigger på bygningen, så får du vind og ryggen. Okay? Der er nogen, der ikke kan forstå det her oppe foran. Hvad siger du? Jeg vil bare sige, at jeg glæder mig rigtig meget til det foredrag, og hvis de bliver kvævlerende og første række er så skide af det, det er så ikke holdt jeres eget foredrag. Jo, tak. Vil du bede dig om godt et spørgsmål undervejs, så vil vi gerne vende med det. Men må jeg foreslå, at det foregår en anden dag? Nu er vi tilbage på, nu er vi frem på et tidspunkt umiddelbart inden bygning 7 styrter sammen. Og det vi ser her, det er billeder, der er digitale kameraer, der er simpelthen et tidsstempel på her. Og det er taget sekunder inden bygning 7 styrter sammen. Det samme er billedet til venstre. Det er faktisk tidsbestemt af NIST. Ud fra hældningen af skyggerne her, så kan man sige præcis, hvornår det er taget. Så NIST har selv tidsbestemt det her billede, som umiddelbart inden bygning styrter sammen. Og jeg kan faktisk ikke se, at det brænder nogen steder. Så hvis vi skulle komme med en sammenfattende konklusion, så kan vi sige, ja, der var brænde i bygning 7, men de var små, og de var ujævnt fordelt. Random fires kalder man. Tilfældige små brænde, vil vi kalde det på dansk. Det må være konklusionen. NIST lægger ikke skjul på i og for sig, hvad deres ærne er. Man skal helt frem til side 325 for at finde den her meget interessante sætning, som jeg har på engelsk heroppe, men forleden står der oversat til dansk. Udfordringen var at afgøre, om en almindelig kontorbrand kunne få etagerne til at styrte sammen i bygning 7. Det vil sige, at NIST gør, melder i sig klart ud. Deres, de prøver ikke på at finde ud af, hvad der er sket. Deres job er at sandsynliggøre, at bygning 7 styrte sammen på grund af. Og nu skal jeg så prøve at gøre rede for NIST's såkaldt mekaniske kollapsmodel. Hvordan bygning 7 styrte sammen. Og den skal kunne forklare, at umiddelbart inden bygning styrte sammen, så vi måske på den tredje. Det her er det såkaldte frame af billedet fra den tredje af de videoer, jeg viste. Og der ser man, at der er et såkaldt knæk i, amerikanerne kalder det penthouse, men altså det hus, som der ligger op på taget. Der kommer sådan et knæk igen. Og nu får vi et lidt problem med øst, vest, nord og syd, fordi det her billede, alle videoerne er taget nordfra, er den simple grund, at området på sydsiden selvfølgelig var spærret. Så vi skal kunne gøre rede for det her. For nu viser jeg en grundplan, den er desværre så set sydfra. Så det nordøstlige hjørne, som det her handler om, det er umiddelbart over den søjle, som hedder søjle 79. Og så siger NIST, at på den 12. etage, i det nordøstlige hjørne, var der en brand, som varmede etageadskillelsen op mellem den 12. og den 13. etage. Og
Og så er det sådan, at når ting bliver varmet op, for eksempel stål, så udvider det sig. Nist påstår, at de opfinder faktisk et nyt begreb, der hedder thermal expansion, som siger, at de her etager her udvider sig, og de skubber sig til den tværbjælke, som forbinder søjle 79 med søjle 44, så den rester ned. Og det kan vi se her på næste. Det der med expansion her, bare som en stilbeam, som udvider sig og trykker på den bjælke, som der ligger her, så den skal være med. Og så er illustreret den her illustration fra NIST-rapporten, hvordan det her gulvet under den 13. etage nu er faldet et par etager ned. Og så har den taget et sideværende stykke væk fra søjle 79. Og når så søjle mister sin sideværende støtte, siger NIST, så begynder den at bøje, og så ryger søjle 79 ned. Og det er den, som støtter det penthouse, som vi så knække på ovenfor. Så er 79 røget ned, derefter ryger, så er søjle 80 og søjle 81 også berømmet sin sideværende støtte, og så ryger de ned, og så derefter breder den her lokale, fuldt helt lokale kollaps. Det hele starter med en lille sekund, jeg snart husker det. Det hele starter med en sammenfyldning af en enkelt gulv. Det breder sig horisontalt igennem bygningen. Indvendigt. Så altså hele indmaden ifølge NIST falder ned. Og når det så er sket, så falder hele den yderskab ned, og det er det, vi ser. Det er kernen i NIST-kollapsen.